Så er det blevet tid til endnu en tur med MY Veterantog, og denne gang går turen over Midtjylland og så ned til Ribe og tilbage igen. God tur! Togpersonalet plejer ellers at byde passagererne velkommen over højtaleren. Men denne gang var der vist problemer med deres højtalerudkald. Der var som sædvanligvis også mulighed for at servere morgenmad på turen, mens vi suksede igennem Fyn. Så snart vi nærmede os Lillebælt, forsvandt solen. Og eftersom vi har haft en meget solrig sommer, så havde vi da også regnet med, at solen også var at se på den her tur. Turen til Ribe foregår via den skrå bane op til Herning, og derfra videre til Skjern og ned mod Esbjerg. En blæsende tur op ad Grejsdalen, så lidt svært at høre MY 1126 arbejde sig op ad dalen. I Fasterholt krydser vi så et af DSB's redningsheste, som nok skulle have været kørt som veterantog i dag. Thank you.
bremse på, så løste den rundt og banen svejser ned der. Toget til Esbjerg kl. 11.34 kører fra spor 3 om få minutter. Så er vi ankommet til Varde station, som er fra 1874. Her er der forbindelse til Nørre Nebel med Vestbanen, som blev indviet i 1903. I dag kører strækningen af Arrivas Lint 41 og er en del af Esbjergs nærbanesystem. Fra Varde har der også været forbindelse til Grindsted, som blev indviet den 13. april 1919 og blev desværre nedlagt igen den 31. marts 1972. I Varde var der mulighed for at tage med bus til Tirbitz ved Blåvand for at se nogle ufærdige bunker fra 2. verdenskrig. Vi andre fortsatte videre til Esbjerg og Ribe på den vestjyske længdebane fra 1874. I Esbjerg laves der omløb for at køre videre mod Bramming. Siden sidst MY Veterantog var her i Esbjerg, er der blevet opsat køreledninger. Så nu kan der køre elektriske tog hele vejen fra København til Esbjerg. Hvad fanden skal det her? Ved ankomsten til Ribe skal toget rangeres ind på et sidespor, da Arriva skal bruge begge perronspor til krydsninger hver time.
Ribes historie strækker sig tilbage til mellem år 704 og 710, og har i dag mange velbevarede gamle bygninger, og mere end 100 huse i byen er faktisk fredet. I centrum står Ribe Domkirke. Den var desværre lukket for offentligheden den dag, da der var bryllup. Nu er vi klar til afgang mod Esbjerg, og herefter direkte til Odense. Efter et hurtigt omløb skulle vi være klar til afgang direkte mod Odense. Men der er lige pludselig opstået en sporspærring mellem Bramming og Vejen, og derfor kan vi ikke køre den direkte vej til Odense her fra Esbjerg. Så nu skal vi køre den samme vej retur via Skjern, Herning og Vejle ned til Odense. Så det bliver en lidt længere tur, og vi forventer at være i Odense kl. 21.31 i stedet for kl. 18. Nu går det sgu godt. Ja. Nu er vi fandme på vej hjem. En omvej. Det er en omvej. Godt, vi har taget rejsebrugjern med. Så vi får os lige 3 timers ekstra tur for pengene. Og det siger vi da ikke nej til. Hurtigt omløb i Skjern, og så bare fuld fart mod Odense.
skærende.